Og hvad gør vi så? Vi tager vores kursister i det her tilfælde, bliver det så. Ja. Ja. Placerer jer foran holdet. Bitte. Og så giver vi jer en udfordring. Det er sådan lidt en lille smule faktisk over. Men så får I så en svær motorisk udfordring. Så ikke nok med, at I står der med bukserne ned om bilerne. I skal også slå 4 slag i tak. I skal lære at dirigere. Det ser sådan ud. Det er det, kan man have. Så opstår der selvfølgelig lidt uro, når man står der. Det kan jo gås. Og det er jo målbart. Det er jo blandt læger, naturvidenskab, hvilket måles. Pulsen stiger, svedproduktionen øges, håndfladen bliver klamme, munden bliver tør, og man kan ikke formidle meget andet end sin egen angst. Jeg har været der. Det man kan sige, det er, at det kan godt være, at I synes, det er ubehageligt, men det er jo ufarligt at stå her, og det er specielt ufagligt, fordi det, jeg ved, der virkelig generer læger, det er, hvis vi på en eller anden måde fanges i noget, i vores faglighed. Og det er det, der gør simulationerne så svære, fordi der er man mere fokuseret på at gøre det medicinsk korrekt, end man er på at tage ledelsen.